Det må vi lige... direkte op. Der er meget gang i det. Ja, det er helt fantastisk med så stort opbakning. For det her, det kan vi jo ikke gøre alene. Og det kræver jo, at vi står sammen. Ja. Det er i aften, eller i dag præcis, 2 måneder siden, at vi demonstrerede mod lukningen af Auderød her i Frederiksværk. Og der er sket helt vildt meget siden. Vi har været vært ved 2 demonstrationer. Vi hjælper en familie, så de kan bo uden for asylcentrene. Og det er vi utrolig glade for, at de turde at tage den chance og gøre det. Vi har også stiftet en forening, hvor det kunne lade sig gøre. Gæstfri i Halsnæs. Vi har etableret et samarbejde med Røde Kors, så vi bedst muligt kan hjælpe de flygtninge, der har fået opholdstilladelse og bor i Halsnæs. Så har vi lige holdt et møde med indenrigsministeren, Morten Østergaard. Og i næste uge, der skal vi holde møde med Kommunernes Landsforening. Ja, det havde vi ikke forudset, da vi den 19. september i skam og frustration over, at Halsnæs Byråd havde besluttet at lukke asylcentret i Auderød og efterladt os med en følelse af at være afskåret fra omverdenen, frataget muligheden for at være en del af verden. Nej, det er rigtigt, men det der meningen, der skal ske i aften, det er, at vi skal feste, vi skal høre en masse god musik, og vi har heldigvis Karen med os fra de 14 astronauter, som I måske har set før. Så jeg vil give ordet til Karen og sige velkommen til alle sammen. God aften. Hjertelig velkommen. Jeg kan ikke sige det bedre, end de gæstfrie her fra Halsnæs har gjort det. Vi skal have en aften i godt selskab. Alle er kommet af lyst. Alle har glædet sig. Så I kan være helt sikre på godt selskab. Og jeg synes lige, vi skal starte med at hilse lidt på hinanden. Så kig lige rundt og nik. Bare sådan lidt mildt til hinanden. Ikke? Vi skal have 4 timer, så er det sgu meget rart at vide, hvem der sidder bagved. Sådan. Og jer, der har set mig før, så I ved, at jeg er altid klædt i beige. Fordi det er en utrolig praktisk farve. Det, der så er med astronauter, det er, at de er sådan nogle kulturelle kameleoner, som simpelthen bare tager farve og omgivelserne. Sådan er vi. Og i aften, der er simpelthen, ja, det er jo blevet lavet om til super praktisk kedeldragt. Fordi vi skal i arbejdstøjet, vi skal feste, vi skal støtte, vi skal høre nogen, som har lyst til at sige noget. Det er simpelthen sådan, så om et par numre, nu skal vi lige have noget musik, så når der er pause, og der bliver stillet, byttet rundt på bansene, så må man gerne gå op og sige noget. Så der er faktisk åben mikrofon, og jeg er så en benhård tidsstyrer, så I skal slet ikke tænke, jeg skal nok sige til, når der ikke er mere tid. Men først på scenen er Nikolaj med en velkomstsang. Vær så god. Tusind mange tak. Jeg er på scenen, ja, men først og fremmest så er det vores solist, Caroline Friedrichsen, som vil synge den her sang, som jeg og Marlene skrev her for 14 dage siden. Den hedder Lille Bange Land og er fejlagtigt af nogen blevet opfattet
som om vi vil noget rigtig dårligt med Danmark. Men tværtimod, hvis man nærlæser den, så er det en omsorgsfuld kærlighedserklæring til Danmark. Den kommer her. I kan godt spidse ører, for det bliver en fællessang senere om kvædet. De gæster. Der var en gang, hvor vi stadig kunne give. Der var en gang, hvor vi ej tog forbehold. Der var en gang, modet stadig var i live, hvor vi ej skjulte os bag ved frygtens skjold. Vi kom fra Ungarn en kold novembernat, på flugt fra fjenden, som havde dem besat. Med åbne arme tog vi imod dem, som havde alt forladt. Lille bange land, vis nu hvad du kan. Luk nu døren op til verden. Hvis du lukker af, hvad der så tilbage? Vend nu ikke ryg til smerten. Frygt ej, lille ven, husk du for igen, hvad du af dig selv tør give. Vær ej nærig med ånd, tag imod en fremmed hånd, og hold dig selv i live. Krig og ufred, dig tvinger i eksil, så vil du kende værdien af et smil. Så vil du vide, hvor meget det betyder at blive mødt af din vært med gæstfrihed. De kom fra Chile på flugt fra Pinochet, selvom bagagen og drømmene af blod. Med Firicueca og empanadas, det friske pust de blev. Lille bange land, vis nu hvad du kan. Luk nu døren op til verden. Hvis du lukker af, hvad der så tilbage? Vend nu ikke ryg til smerten. Frygt ej, lille ven, husk nu for igen, hvad du er dig selv tør give. Vær ej nærig med ånd, tag imod en fremmed hånd, og hold dig selv i live. Hvad blev der af de åbne hjerters tid? Hvad blev der af vores medmenneskelighed? Hvor kunne vi glemme de to ord aldrig mere? Hvor kunne vi tro, at det aldrig sker for os? Så har vi skabt os et mammon-tyranni. Så er vi gået i fremmed fjendtlighed. Er det virkelig, hvad vi ønsker? Kom, lad os gøre os fri. Lille bange land, vis nu hvad du kan. Luk nu døren op til verden. Hvis du lukker af, hvad der så tilbage? Vend nu ikke ryg til smerten. Frygt dig, lille ven, husk du for igen, hvad du af dig selv tør give. Vær ej nærig med ånd, tag imod en fremmed hånd, og hold dig selv i live.
Nu er det noget helt andet. Det er et big band. Det er meget lokalt. Sig velkommen til Sunday Morning Little Big Band. 1, 2, 3. Tusind tak til Troels Hammer. Jeg tænker, at allerede nu, så musikken den afspejler en meget stor mangfoldighed, som jeg tror nok er den største styrke, når man laver bevægelser. Mød og forbliv dem I er, så bliver det bare godt. Om lidt kommer der mere musik, men først er der en, der har bedt om ord. Det er Morten Østergaard. Vær så god. Tusind tak for muligheden for at være med her i dag. I efterårsferien der besøgte jeg Samsø, som på 8 dage havde formået at oprette et asylcenter i en nedlagt højskole. 8 dage fra ideen blev fostret til de første flygtninge, de rykkede ind. De blev modtaget med dyttende horn fra bilisterne, som så dem komme af færgen, og fandt en højskole, hvor der var samlet tøj ind, som fyldte nogle af lokalerne til de her nye beboere på Samsø. Godt og vel 8 uger er der vel gået siden, at byrådet her tog en beslutning om at afvikle et af vores helt store asylcentre, nemlig på Auderød Kaserne. Og dermed, i modsætning til det nye asylcenter på Samsø, desværre ikke længere en del af løsningen på de ekstraordinære udfordringer, vi står i Danmark, med flere flygtninge, end vi har set i flere årtier. Og derfor, da jeg hørte om
gæstfrie i Halsnæs, og initiativerne med, hvordan en gruppe borgere her omkring havde sagt, jamen det er ikke det, vores kommune skal være kendt for, vi vil gerne sende nogle andre signaler. Så havde jeg lyst til at finde ud af, hvad det egentlig var, det handlede om, hvad det egentlig var for nogle mennesker, og hvad de havde gang i. Og da jeg i dag fik lov til at komme indenfor i køkkenet hos Finn og opleve, hvordan det fællesskab og den gæstfrihed var blevet udstrakt til en konkret flygtningefamilie fra Bosnien, som oplevede, hvad det danske fællesskab også handler om, så blev jeg oprigtig glad og i virkeligheden stolt på jeres vegne over, hvad I har formået at skabe der, hvor noget andet forsvandt som følge af den beslutning. Og det er jo på mange måder det, som vi gerne vil kende Danmark på. Vores folkelige fællesskab, vores omsorg for hinanden, og også for de mennesker, der kommer hertil, som er i en svær situation. Og lige nu er der heldigvis over hele Danmark fuld gang i den med frivillige fra Røde Kors og Dansk Flygtningehjælp, og også fra nye foreninger, der opstår. Tøjindsamlinger, cykelindsamlinger, initiativer, praktikpladser for virksomheder, masser af initiativer, som viser, at Danmark vi kan være stolte af, som tager imod og viser omsorg for de flygtninge, der kommer til os i en større tilstrømning, end vi har set i mange år. Og da jeg så mødte de to brødre, som nu oplever den her gæstfrihed på nærmeste hold og får lov at fortsætte i dansk skole, så kom jeg til at tænke på mig selv, da jeg gik i 6. klasse, og hvor det vi diskuterede dengang ikke var konflikter så langt væk som i Syrien, men netop på Balkan og i Østeuropa, fordi det var lige før, vi har jo lige fejret murens fald. Dengang det vi diskuterede, det var Rumænien og Ceausescu-styret, der var faldet, og børnehjemsbørn i Rumænien. Og jeg var med til i det elevråd på min folkeskole at starte en tøj- og legetøjsindsamling til de børnehjemsbørn. Og det er jo en af grundene til, at jeg i dag er engageret i politik, fordi at jeg bærer det i mig, at det var en måde, hvorpå vi kunne gøre en forskel. Men det, som vi politikere skal være bevidste om, det er, at når det handler om, hvad Danmark kan gøre af forskel, så er det jo jer. Så er det jo de initiativer, vi tager hver dag over for hinanden, når vi gør en forskel for dem, der møder os på vores vej. Det er det, der skaber vores demokrati. Det er det, der gør en forskel, og det skal I have tak for. Så skål, tag lidt at drikke og nik lige lidt til hinanden. Også dem, der sidder bag. Vi måske er der kommet nogle nye. Siden I kiggede sidst. Lige sådan den der. Ej, hvor dejligt. Ja. Vi ser venner, vi ser nogen vi kender, vi ser alle dem vi godt kan lide. Nogen har vi aldrig set før, men alligevel er de velkommen her, fordi det er os der bestemmer. 14 astronauter, tak for i dag. Mange tak. Og nu siger fortsat god aften. Nummer, der hedder Sommersalsa, ja.
Den har Jesper skrevet. Sommersalsa. Det er sådan lidt socialrealistisk salsa. Giv Jesper en hånd. Mens I danser, og det er lige meget hvad jeg siger, vi siger det samme. Okay? Tja, tja, tja. Tja, tja, tja. Yeah, yeah, yeah. Jo, jo, jo. Positiv. Positiv. Det er godt. Det er bedst. Vi er fede. I er fede. Jeg er tynd. I er tynde. Så noget pjat. Så noget pjat. Så er det nok. Det kører bare. Okay, så tager vi. Sådan der. Yes. Danser i midt. Det er fantastisk. Tager vi arme frem, så tæller jeg til 4, og så laver vi et hop. Okay? Kommer her. 1, 2, 3, 4. Så er vi klar. Bliv stående sådan her. Og så skal I sådan der. Den der vej. Og så lægger vi hænderne på skuldrene af den, der står lige foran.
Men god aften til jer her i Halsnæs. God aften til jer i Frederiksværk. Og god aften specielt til jer, der nu kan smykke jer med den nye titel, nemlig Gæstfri i Halsnæs. Det er et privilegie og en ære at få lov at stå her i aften og sige et par ord til jer på vegne af husenflygtning.dk. Det er en privilegie, og det er en ære, fordi I om nogen har været såkaldte first movers med hensyn til asylansøgere og flygtninges behov. First movers, det er jo normalt et udtryk, som betegner, at det er dem, der rykker først på en forretningsidé, hvor der kan tjenes penge. Men her har I rykket først, når det drejer sig om at strække hånden ud og udvise anstændighed og medmenneskelighed. Og det er i en tid, hvor det i den grad har været op mod strømmen, eller i hvert fald den politiske retorik. I Gæstfri i Halsnæs har I både i ord og handling sat jeres egne behov i baggrunden og tænkt på de mennesker, der kommer hertil med frygtelige ting i bagagen. I har trodset den politiske retorik, som bare for nogle måneder siden nærmest var en konkurrence om, hvem der kunne stramme mest, og dermed lukke Danmarks grænser for flygtninge fra borgerkrig og katastrofe. I har sat konkrete ansigter og skæbner på nogle af de flygtninge, der er kommet hertil, som det i dag ikke bare er en stor anonym skare, som man kan snakke om, at man vil ramme, eller man vil udelukke, eller man vil sende tilbage. I har været med til i meget høj grad at gøre dem til mennesker af kød og blod, med den samme behov for tryghed og stabilitet, som vi har. I har vist, at hvis politikerne ikke vil åbne armene for de relativt få flygtninge, vi stadigvæk får til Danmark, jamen så er der borgere, der vil gøre det i stedet for. Og nu kommer jeg til noget, hvor jeg vil ønske, at jeg kunne råbe så højt, at de kunne høre det helt ned i byrådssalen her i Halsnæs, hvor de tilsyneladende i øjeblikket har byrådsmøde. Fordi I Frie Halsnæs har om nogen sat fokus på den ufattelige og skandaløse lukning af Auderød-centret i en tid, hvor der mere end nogensinde er brug for, at vi udviser mod og vilje til at hjælpe forsvarsløse mennesker, og ikke at spekulere i private investeringer og penge. Den smukke sang som Marlin og Nikolaj har skrevet, den skal synges igen og igen. Og jeg forstår, at I allerede har sunget den, og vi kommer til at synge den senere også. Fordi den sang rummer i sig det behov, som de mennesker har, der flygter fra krig og vold. Men den rummer også det behov, som vi har for at blive skrevet ind i historien, som en nation, der åbnede armene, når der var brug for det. Så til slut her, med en hilsen fra husenflygtning.dk, så vil jeg tillade mig at citere et vers fra en anden meget smuk sang, nemlig Kringsat af fjender, hvor det et af de sidste vers lyder: Dette er løftet vor, fra søster til bror. Vi vil blive gode mod menneskenes jord. Vi vil tage vare på skønheden, varmen, som om vi bar et barn, varsom på armen. I Gæstfri i Halsnæs har I de sidste 2 måneder, og med arrangementet her i aften, i den grad båret det barn varsom på armen. Tak skal I have for det.
gang, hvor vi stadig kunne give. Der var en gang, hvor vi ej tog forbehold. Der var en gang, modet stadig var i live, hvor vi ej skjulte os bag ved frygtens skjold. De kom fra Ungarn en kold novembernat, på flugt fra fjenden, som havde dem besat. Mit vedle arme, vi tog imod dem, som havde alt forladt. Og så kommer omkvædet. Lille bangeland, vis du hvad du kan, luk nu døren op til verden. Hvis du lukker af, hvad der så tilbage, vil du ikke rykke til smerten. Og ufred dig tvinger i eksil, så vil du kende værdien af et smil. Så vil du vide, hvor meget det betyder at blive mødt med din vært med gæstfrihed. De kom fra Chile på flugt fra Pinochet, selvom bagagen var dryppende af blod. Med fyr i quickpass og empanadas, det friske pust de blev. Lille bangeland, vis nu hvad du kan, luk nu døren op til verden. Hvis du lukker af, hvad er der tilbage? Kærlighed, håber kærlighed, håber kærlighed, håber kærlighed.
gå ind i den tid. Under en blodig storm, videre til strid. Kanskje du spørger i angst, udækket håb. Hvad skal jeg kæmpe med? Hvad er mit våben? Her er dit værn mod vold. Her er dit sværd. Troen på livet vort, menneskets færd. For alvor fremtids skyld, søg det og dyr det. Dø om du må, men øg det og styr det. Stil går granater løs, glidende bånd. Stands deres drift mod død, stands dem med ånd. Krig er foragt for liv, hvad er at skabe? Kast dine kræfter ind, død skal tabe. Tak for en helt fantastisk aften. Tak til alle musikerne. Og så har vi haft en eventgruppe og en PR-gruppe, som har gjort det her muligt. Så tak til dem. Og tak til Jethuset, for at vi kunne være her i aften. Og tak til Helga for billederne her bag os, som er tegninger af flygtningebørn i asylcentre. Så må vi også lige sige tak til Husen Flygtning, og tak for den meget fine, dejlige tale. Og tak til Asylknuden, som har været så søde at tage over med vores underskriftsindsamling, og som også var med i Folketinget i sidste uge. Jeg tror ikke, det er her i aften. Vi skal også lige sige tak til Asylret, for de var faktisk også med i Folketinget. Og så en meget, meget stor tak til Bedsteforældre for Asyl, som har støttet os lige fra starten og var med til demonstrationen i Frederiksværk. Mange tak til jer. Så er vi jo glade for, at Morten Østergaard dukkede op, og vi kunne tale lidt med ham. Og vi håber, at vi har skubbet lidt til ham hen imod en god retning. Og så en stor tak til Siada og Himsa og Almin og Almedin for, at I er her. Og for jeres mod til at træde frem. Fordi uden jer, så vil gæstfri Halsnæs aldrig have fået den helt enorme opmærksomhed. Måske havde den her forening aldrig blevet til noget. Og så bare tak til jer alle sammen. Og til Karen, vores konferencier. Ja, og så til alle jer, der er her nu, og alle dem, der var her før, og som er gået, fordi det har været en lang aften, og nogen har måttet gå. Og de skal tidligt op i morgen. Og vi glæder os til at se jer igen. Det er nemlig rigtigt. For der kommer til at ske en hel masse fremover. Der bliver taget en masse initiativer. Og det kan I jo også være med til. Det er sådan, at hvis man har en god idé, så skal man bare gå i gang. Det er ligesom sådan, Marley plejer at arbejde. Ja. Der er ikke nogen bureaukratiske arbejdsgange i Gæstfri Halsnæs. Man kan bare gå i gang. Det handler om at hjælpe mennesker i nød. Ja, så vi vil egentlig bare slutte af her og sige tusind tak, fordi I kom. Og kom godt hjem.
og vi glæder os til at se jer igen. Tak for i aften.